Ja, som vi kan se her, det var fire skud på stående med viperstokken på 300 meter. Den ene, den sidder lidt uheldig. De sidder alle sammen lidt til venstre, fordi vinden har frisket op. Så vinden kommer her fra højre mod venstre. Det er måske 5-7 sekundmeter, og det er altså nok til at flytte skuddene. Men hvis vi lige prøver at zoome en gang, så sidder de tre skud faktisk rimelig godt samlet. Og det fjerde der, der kunne jeg godt mærke, at der gik skuddet lige på et forkert tidspunkt. Man er ikke helt så stabil som liggende med en bipod og med en sandsæk bag på riflen. Men stadigvæk, det er, altså, det her kunne man, jeg kunne ikke have gjort det. Det er meget, meget få mennesker, der ville kunne gøre det med en almindelig skydestok på 300 meter. Jeg vil slet ikke begynde at skyde på dyret på den afstand. Som I kan se, der er en lille bitte fejl, så havde det altså været en grim anskydning. Men, og vinden, som man kan se, hvor meget det betyder. Jeg skød på banen ved siden af lige før. Der sad de alle sammen lige i midten. Og bare lige vinden har frisket en lille smule op, så har de rykket sig. De her, ja, hvad er det, 7-8 centimeter til siden.